i dagens video. I dag skal vi spille Kill them Arsenal. all. Make them suffer. Og jeg hakker og sprutter som en potato. Addicted. Alright. Vi joiner i en god runde med en anden, der egentlig ikke er død en enkelt gang eller sådan noget. Hey, you got him. Alright. Excellent. Dræb den bedste værtshold. Meget hurtigt, meget nemt. Det tegner godt. Det betyder, at han ikke er en anden god hacker. Хорошо, you got him. Alright. Nu er det nu XT. Alrighty, mate. Jeg tror ikke, jeg kan nå det, men altså, jeg er allerede ret stærk. I forhold til kills, jeg har allerede fået 8 kills. Hvad er det? Nice headshot. Alright. Taktisk. Det var taktisk, ja. Nej. Хорошо, you got him. Alright. Det er, jeg kan næsten ikke bevæge kameraet med den her. Хорошо, you got him. You killed the stupid man with the knife. Good. Jeg har ikke været aktiv i Arsenal. Jeg ved ikke, hvor længe, så jeg er ikke så god. Jeg er ikke lige prime med hvad er de to der? Nej! Anyways. Jeg klarer mig næsten op til dem. Ikke Ruins. Jeg tror heller, det var Toscan med shotguns only. Det synes jeg. Altså ja, det blev shotguns only. Det blev nej. Det blev et camper map. Nok hvis det er mest mit skill, men altså... Lad os se, hvad vi kan gøre. Lad os lige tage den her som måske en runde mere, for det plejer ikke at tage så lang tid en runde. Ja, vi starter ud med en blunderboss, vi ikke er så godt. Jeg kan se den bevæge sig derovre. Very good shooting. Alright, lad os bevæge sig derovre. Nej, det kan vi så ikke. De to andre, der er gode, har jeg allerede fået kill. Jeg burde skifte om til kniv der, men jeg var lidt for stedig. De lever nærmest for at stoppe dem. De vil jo også bare gamle top dem, så sådan noget i hvert fald. Det gode ved camping på det her map er, at det duer ikke med shotguns only. Som I kan se, skal jeg alt for lidt. Jeg er irriteret, hvad taler jeg om? Selvfølgelig er det. Når det er, at man er fanget med en lortepistol, og ens teammates kan ikke... Jamen, jeg burde have haft hurtigere reaktionstid der. Wow, you blew his brains out. Nice. Wow, you blew his brains out. Nice. Åh. Come on. Så var ingen til at dræbe, mens jeg stadig kunne få... Anyways. Jeg klarer mig ret decent i forhold til, at jeg kan spille i uger. Måske måneder nu. Mest af det eneste sted, når man ikke kan spille i lang tid. Det er det altid. Jeg trykkede! Så jeg ved godt, at jeg ikke har ramt ham, men... Jeg skød ikke, og jeg trykkede ind. Altså, nå. Nice. He lost a level.
herfra. Blunderboss! Alright, jeg tog den der leaden. Måske... Nej, der var ingen, der leadede. Jeg har leadet den her gang. Mit mål er bare at komme på anden, første, anden eller tredje. Det er mit mål. Very good shoot. Wow, you blew his brains out. Nice. Alright, nice. Så mit skill er langsomt. Alright. Så er det bedste. Ja, det er T-Box. Jeg ved ikke, hvor god det er, men... Ret fedt. Jeg ved ikke, om det er shotgun, så selvfølgelig er det bare... hvis han har en stærk shotgun, og man skal først, men stadigvæk. Det skulle akkurat gå ud af ham. Hey, you got him. Ja, T-Box. Yes, fik en revanche. Åh ja, han kan tage Q til at skifte. Det vidste jeg ikke engang i starten. Nice. Selvfølgelig var det noget reload. Så bør jeg spawn camp. Jeg vil ikke spawn camp, så tog det mig lige ved spawn. Kommenter den dernede, hvad det er, der generer. Wow, you blew his Så noget, brains out. jeg har stået og Nice. generer jer, og jeg vil stikke det ikke. Jeg har så stoppet med at finde på undskyldninger. Jeg er dårlig. Alright, på siden når man level 110 skal man ikke lige være en dårlig stadigvæk. Good shot, mate. You got his head. Lidt for dem. Kast den. Jeg har en ret god position lige nu. Selvfølgelig kan jeg tænke mig at skifte sig. Ups. Det er mig, der lægger, så kan jeg se, at det er ikke så godt. Det er slet ikke godt der. Op dem. Aha! Complete humiliation. Nice work. En mere så har guldpistolen, og så en mere efter det så har guldkniven. En eller anden. Finish the job. Altså, så døde alle sammen på samme tid. Så, nej, det gjorde det egentlig. Mange døde. Nogen døde. Jeg skal stoppe med at finde bålskydninger. Så gemmer han sig bag en sten. Altså, vi har en på vores hold vinderleje. 6'en ud. Nice headshot. Det var irriterende. Så lægger jeg lige på et crucial tidspunkt. Jeg ved ikke. Jeg taler så meget engelsk. Jeg er dårlig til at oversætte det til dansk nu. Jeg kan næsten ikke dansk længere. Så en dansk YouTube-kanal. Hvad tænker man derovre? Dernede. Good shot, mate. Du. Alright, Fantastic. GG. You won. Til kamp. Lad os bare slutte den der. Der er ingen grund til at tage nogle kamp, og videoen lige vil være at lidt ud. Og jeg er ved at blive lidt irriteret på, at mine skider ser ved at forsvinde. Nu vil jeg sige, jeg skal måske ikke sige noget vand, men altså... Husk alle sammen at smid et like, subscribe hvis I vil, og kommenter da. Hvad er jeres mening om Arsenal? Er det godt, dårligt, er det lort, er det midt, eller er det bare næsten midt, som jeg lige sagde før? Eller hader I det med hele jeres shit? Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I har lyst. Så ses vi næste video. Hej.